Velkommen til alle sammen til endnu en episode. Endnu en episode af Offseason. God start der. Jeg kan ikke åbne min monster igen, så vi kører. Velkommen til. Vi er nået til den tredje uge af den her minicut og den her meso. Gået super fint, synes jeg, sådan overordnet set. Lige inden det her klipper, så vil jeg lige gå ind over, hvorfor jeg reversebander den her øvelse. By the way, fordi det tænker jeg lige hurtigt kan snakke om. Jeg reversebander den her øvelse, fordi vi gerne vil udligne resistance curve med styrkekurven. Forstået på den måde, at nede i bunden, hvor det er allerhårdest, og det er, hvor brystet er svagest, der vil vi gerne have, at elastikken hjælper mest. Og når vi sikkert når til midten, eller så at sige tættere på toppen, hvor brystet er stærkest, og vi er stærkest, man kan sige, i presbevægelsen, så vil vi gerne have, at elastikken hjælper mindre. Hence, hvorfor vi har en elastik på. Så jeg vil bare lige hurtigt komme ind på det. Men ja, super, super fin uge. Jeg valgte i den her uge, den jeg så snakker lige nu, at sænke min kalorie, fordi der i den her uge, især på videoen, ikke var sket så meget med vægten. Den havde hoppet omkring 78,5, mellem 78 og 78,5, og gennemsnittet var ikke rigtig faldet fra ugen før. Jeg havde i hvert fald ikke ramt en ny low vein, så vi satte, eller jeg satte i hvert fald min kalorie ned med 145, tror jeg er. Så 25 gram carbs og 5 gram fedt. Så det kører vi lige med nu, og så har jeg øget min skridt til ca. 10.000 om dagen. Så ret stort, man kan sige, spring fra sidste uge. Både et fald i kalorier op i need i form af skridt. Men man kan sige, jeg vil helst ikke bruge de her 6 uger min minicut, som, eller i hvert fald se det som spild af tid, så jeg vil hellere være en lille smule aggressiv på tidspunkter, hvor jeg føler, jeg er nødt til at være det, end at, man kan sige, når jeg står i slutningen af minicut, så tænker jeg, fuck, jeg er sgu ikke rigtig kommet der, hvor jeg gerne vil være, fordi så vil det føles som spild af tid, og ikke, jeg vil ikke rigtig, man kan sige, få det ud af det, som jeg gerne vil. Som jeg forstår snakke om i første episode, så bruger jeg minicut til at hjælpe min appetit, så den kan komme tilbage, og det kan jeg allerede mærke nu, at den er, fordi jeg går faktisk også sulten nogle gange. Det vidste jeg så også godt ville ske, så det er no harm in that. Ja, det er faktisk super positivt, og så har jeg fået fjernet cirka det sådan. Det værste fedt og det værste væske indtil videre. Jeg bruger lige lidt i dag, godt nok i uge 4. Men jeg kan godt se, at der er røget en smule. Jeg er så også super flad at se på, men igen, når man går fra forholdsvis højt, man kan sige, kalorieindtag til ret lavt, og så laver et stort, man kan sige, fald ned, så kan man heller ikke rigtig regne med andet. Og det er også det, jeg fortæller mine klienter, når vi starter minicut med de få, jeg har med det, at de skal ikke rigtig regne med at se, så at sige, godt ud i slutningen af en minicut. De skal nok regne med, at de ser flere, man kan sige, detaljer i deres fysik, men de ser samtidig rigtig flade, så det er ikke der, man ser allerbedst ud. Nogle dage efter, når man kan sige, øget kalorieindtaget igen og fyldt, man kan sige, glykogendepoterne og musklerne lidt op igen, så plejer man at se lidt bedre ud. Så det er nok der, man skal regne med, at man ser bedst ud efter en minicut. Så, men ellers, der går det sgu stille og roligt. Jeg føler ikke rigtig, ud over mine presbevægelser, jeg har mistet nogen form for styrke. Det er mest alt min seated overhead press og min bænk, kan man sige, at jeg føler, at jeg har mistet noget. Min overhead press har været sådan, ja, fra sidste uge til den her uge, der steg 2,5 kilo, så hey, progression, mistede så godt nok 6 gentagelser, 2 gentagelser per sæt. Så jeg ser det stadig som progression, fordi det er en stigning i intensitet, men når vi kigger på tonnage og overall volume fra den øvelse, så har jeg nok faldet en smule. Man kan sige, den her uge, der reddede jeg så en gentagelse mere, så jeg fik 3,7 i stedet for 3,6, og min plan er at få 3,8 i næste uge, og så tror jeg faktisk, at jeg er oppe at skubbe flere kilo overhead press, seated overhead press, end jeg nogensinde har, så det er jo også rigtig positivt. Så man kan sige, at min presstyrke, at den forsvinder, er kun taget betragtning af, at det går lige så hurtigt frem, og jeg ikke laver lige så hurtig progression, som jeg gjorde et overskud, ikke fordi min styrke så at sige falder til et niveau, der er lavere end der var i overskud. Det er den måde, det skal forstås. Og så prøvede jeg noget nyt i den her uge på Hacksquat. Jeg satte mine fødder en del længere ned, for at se, om det vil hjælpe på mit knæ. Det lå måske lidt mærkeligt, fordi jo længere med at sige ned, vi sætter vores fødder, jo mere knævandring vil vi lave, som oftest i hvert fald. Men det, jeg fandt ud af, det var de gange, hvor jeg har haft fødderne lidt for højt op, så er det der, at jeg har haft problemer med knæet, når jeg har været nede i bunden. Så er det som om min områder omkring min patella på min venstre, den kan have været lidt irriteret. Men da jeg satte dem ned og fokuserede på knævandring i stedet for, så fik jeg ikke rigtig det samme problem. Så det tror jeg med, at jeg kører med i de kommende uger. Det kan så også øvelsen super meget hårdere, så det er jo også meget lækkert. I hvert fald taget i betragtning, at vi gerne vil ramme vores forlår, og det gør det hårdere for forlårene. Så det er en win i min bog. Også ret fint kørte med Good Morning, som jo
Men hovedet, man kan se hip hinge ud over dødløft, 80 kilo i den, i sidste uge for 3 sætter 10. Kæmpe PR i forhold til, hvad jeg nogensinde har taget. Det føles super godt. Kan mærke, at jeg er stille og rolig. Det er sådan, man kan sige, jeg får flere kilo på øvelsen, men jeg kan også mærke, at min lænd bliver involveret en lille smule mere. Det giver så også god mening, fordi man kan se, at intensiteten og kiloene stiger. Men det er ikke fordi, jeg føler, at min bagkæde arbejder mindre. Den grund, jeg får det samme stræk, jeg får det samme, man kan sige, mind muscle connection, som jeg plejer, som da jeg startede fasen på omkring 70 kilo, så min bog, der kørte faktisk rigtig fint. Det kan man ikke helt sige for min bænk, på nogle punkter i hvert fald. Jeg har bænk på min tredje opperdag, og det er første gang, tror jeg, jeg nogensinde har haft bænk på, når det ikke har været en mandag. Det har stort set altid været en mandag, jeg har haft mit bænk på som sådan en main work. Så jeg tror, og det er også det, jeg har oplevet med dødløft, for den har jeg altså haft på min sidste bendag, at der er ikke lige så meget at give af på det tidspunkt i ugen. Jeg har allerede haft to opperdage, hvor jeg har haft, man kan sige, push-øvelser, både reverse incline Smith Machine Press, jeg har haft incline barbell press, det kunne man godt nok ikke lige se i den her video, men der har jeg på upper 2. Jeg har nogle costal dips, og jeg har nogle andre ting, som man kan sige, fatigue min presmuskulatur i løbet af ugen, og når jeg så kommer til den sidste opperdag, så er der bare ikke lige så meget at give af. Så jeg tror, det er derfor, man kan sige, samtidig med underskud selvfølgelig, at min presstykke føles mindre stærk, end den plejer. I næste fase, der regner jeg med at sætte bænk på, som A-øvelse igen på mandagen, og så krydser jeg fingre for, at den kører, så at sige, normalt, som den plejer, men hvis jeg ikke op på samme topstykke, som jeg nogensinde har været. Det er sjovt, tilbage i 2019, hvis jeg ikke husker helt forkert, tilbage i slut august, tror jeg det var, 2019, der lavede jeg 5 sæt af 3 med 120, og næste uge, der er planen at lave 3 sæt af 3 med 120. Jeg vejer sikkert det samme, så jeg skal sige, relativt mæssigt styrke, der er nogenlunde samme sted, men det er bare for at give sådan lidt et perspektiv af, at der er gået næsten 2 år, og jeg ligger samme sted stykkemæssigt, som jeg gjorde dengang. Så man kan ikke rigtig regne med bare lineært at stige igennem alle ens træningsår. Det vil gå lidt tilbage nogle gange. Det samme på min squat. Jeg har ikke rigtig blevet stærkere i squat i de sidste 2 års tid. Men igen, mine ben er blevet større, og det er sådan hovedmålet for mig personligt, så yeah, det er sgu all good. Så ja, det kører egentlig sådan okay derudaf, i hvert fald på de parametre, jeg har sat op for mig selv. I forhold til det minicut, synes jeg, det går fremad. Jeg kan godt mærke, at jeg allerede nu kan vi tilbage og spise lidt mere mad, men nu har jeg jo sat mig for at lave de her 6 ugers minicut, så må jeg sgu bare lige indstille mig på, at det ikke er så sjovt de sidste par uger, fordi man skubber kalorierne ret voldsomt, og så må jeg bare lige byde det i mig, men det går sgu, det skal nok gå. Hold kæft, det går sgu nok. Der kommer en masse positive ting ved det sådan i fremtiden, og jeg tror, jeg bliver glad for det, når jeg så står der om 6 måneders tid. De 6 måneder off-season, jeg kører efter minikottet, og jeg ikke har en fedtprocent, der er fuldstændig vanvittigt høj, når jeg skal cutte ned til næste år. Så det krydser i hvert fald fingre for, at jeg har det på den måde. Hipthrust går sådan okay. Det er en af de øvelser, hvor jeg har lavet rigtig fin progression, men jeg kan mærke, at et underskud også begynder at tage en lille smule. Der er sgu ikke så meget at give af, synes jeg. Der er ikke lige så meget power i mine gentagelser, så at sige. Men det føles stadig sådan okay. Specielt med det tempo, jeg kører lige nu. Jeg prøver at køre en mellem 2 og 3 sekunder excentrisk. Og så prøver jeg, det er lidt meget sjovt, cue at bruge på hip thrust. Suge numsehullet ind på vejen ned. Det har i hvert fald hjulpet mig til at holde tension på ballerne på vejen ned. Og så bare lave constant tension, man kan sige på den måde, at når skiven rammer jorden, så stadig holde tension i stangen og tension på ballerne, så de ikke mister tension, der er mange tension, på noget tidspunkt i løbet af gentagelsen, og så vil du mærke, at der bare er et kæmpe pump i slutningen af øvelsen, og det er bare lækkert. Og så smider jeg også lige noget læg ind, det plejer jeg ikke at gøre, men det er også bare for lige at vise, at jeg faktisk også træner læg. Jeg skifter til CD Calf vs. Smith i stedet for maskinen, fordi den vi har der på telefonvej, hvor jeg laver den her træning, den er bare helt wonky og super forfærdelig. Så skifter til den, føles meget bedre, det er super lækkert. Og så vil jeg lige filme den her øvelse også, for at lige give et lille tip til folk, der laver cable crunches. Det vi gerne vil, når vi træner vores mave, det er ligesom med alle andre øvelser, at gå fra en forlænget til en forkortet position, og når man træner mave, så skal vi have bevægelse i ryggen, så at sige. Det er derfor, jeg svejer i toppen og runder rigtig meget i bunden. Jeg synes, jeg ser rigtig mange lave sådan en hip hinge bevægelse, hvor de har en helt ret overkrop og egentlig bare fører den ned mod gulvet.
Problemet er, at det ikke træner særlig meget mave, og det er forholdsvis super optimalt at fortsætte at få stimulus i maven. Så vi er ved nok med den her gang, så jeg vil bare gerne sige mange tak, fordi I gør sådan her. Har en baddie med mig, hun ser daddy til mig, siger tag mig hårdere, jeg ser kongen, bebe. Jeg har ikke et stort penthouse, men et farligt liv, som jeg kan lokke dig med. De der bumser har nogle sølle våben, som de alle tror, at de kan stoppe mig med. Selvom at de skal mine ben af, vil jeg stadigvæk kunne hoppe på dem. Har en havn, du kan hoppe i, prøv på fuck, og du ender i doggy. Bad B er lidt choppy, tror hun er tynd, når hun tager lidt molly.